Det kan godt tip til en scoring lige om lidt igen. Casemiro er overmodig, og så er der mulighed for gæsterne her. Joselu. Braun 1-1. Hold da kæft en kasse. Og det er altså skabt på Andones ekstremt aggressive pres på Casemiro. Som bare skal låse den væk. Ja, det skal han. Det er nemt at sige bagefter. Bare sige Carles Gil, der faktisk lidt tidligt, synes jeg, spiller Joselu. Og så ja, nu skulle man bandet, men holdt der op en afslutning af Joselu. Det er jo kanonmål. Deportivo lige pludselig op igen. Andone, der presser her. Ja, der er altså ikke, der er frispark. De brokker sig efterfølgende over det, men det her, det er vel en ren bolderobring. Herfra er der et stykke vej nu. Den der er altså godt klappet ind med venstrebenet. Får den lige en støvle på vejen også. Og Danilo, det ved jeg ikke, men den er helt op i krogen. Nej, jeg tror bare, den brækker, for han rammer den lidt ude på ydersiden. Det viser så at være en rigtig beslutning. Der kan være mere. Vi venter på dem her. Andone er afsted. Joselu har taget position derinde. Han kommer der. Joselu gør det til 2-1 for Deportivo. 2 mål inden for meget kort tid. Sikkert indskiftning af Garitano. Han må bare stå derude og tænke, hvilken hånd jeg har her. Og der var Madrid, der smider det væk også. Der var de svar, men der var også en helt tydelig opbygning. Andone igen med sin fysik og går på mod, der så sætter Joselu op. Og det er lige før, at den forsvinder fra ham chancen. Og så bliver det så ikke venstrebenet, han klammer lige med højrebenet. Godt nok vendt på hovedet den her, på 2 minutter. Men den her kamp fuldstændig på hovedet. Og nu vil han gerne spille med Cristiano Ronaldo. Det har han nok gerne egentlig vil hele tiden. Men det er godt lavet af Andone det her. Og selvfølgelig også af Joselu. Også lige i den her situation, det fornødne held til at ryge under Keylor Navas, så også går i kassen. Han kigger ikke engang op. Han ved, der skal bare afsluttes med det samme, ellers har jeg en keeper ude i benene med det samme. Det er nogle gange det bedste afslutning, at bare lukke øjnene og håbe på det bedste. Dem lavede du mange af? Dem har jeg også lavet en del af, ja. Men igennem benet på Pepe først, og så derefter gennem benet på Navas, så heller ikke uheldigt for Deportivo.